Hos Projekt Mig og min plejefamilie forsøger vi lige nu at øge trivslen hos anbragte børn i 8 kommuner landet over. For at få børnenes egne stemmer med, afholder vi blandt andet børnepaneler, som giver os et indblik i, hvad unge anbragte selv tænker om det at være anbragt. Ideen med børnepanelerne er, at børnene, der deltager, er eksperter på eget liv. Derfor spørges de til råds, så de voksne professionelle kan ændre deres arbejde og gøre det mere børnevenligt. Det handler om kollektiv inddragelse. I denne lille film vil vi gerne vise jer, hvad et børnepanel kan være. I de paneler, vi har afholdt, har børnene selv valgt at fokusere på, at man som plejebarn har ret til et privatliv. Det betyder, at sagsbehandlerne ikke må blande sig for meget i børnenes privatliv. Altså private ting, som ikke nødvendigvis er relevant i forbindelse med anbringelsen. Sagsbehandlerne skal kende børnenes grænser og respektere dem. I fællesskab lavede børnene en kreakasse, der illustrerer dette. Børnepanelet vil gerne videregive budskabet til sagsbehandlerne, så de kan lære, hvad de bør være opmærksomme på. Selvom man har en sagsbehandler, der skal følge med i, om man har det godt, så betyder det ikke, at man behøver at blive spurgt ind til alting. Der må gerne være en grænse. Ja, og det er derfor, at første gang sagsbehandleren spurgte mig om alting, så sagde jeg bare, det ved jeg ikke til det hele, for ikke at opmuntre hende. Jeg synes også, de andre ting der, de er lidt mere private. Som for eksempel, hvem leger du med i skolen? Der kunne man godt tænke, hvorfor skal du vide, hvem jeg leger med? Jeg leger da med dem, jeg leger med. Så det er noget af det, som er for privat. Ja. Vi vil også gerne have noget privatliv i vores plejefamilier. Behøver de at vide, hvem vi taler med, eller prøve at læse med på vores telefoner, når vi skriver med nogen? Det man snakker med sine venner om, bliver mellem de to, tænker jeg. Så måske skal vi lave nogle venner, som vi kan sætte ind i kreakassen her. Jeg er i gang med at lave en nu. Er du det? Ja! Skal den sidde der? I panelerne snakkede vi om, hvordan børnene oplever, at deres plejeforældre og lærere svarer på spørgeskemaer, der omhandler dem. Hvad tænker I om, at jeres plejeforældre og jeres lærere får nogle spørgeskemaer om jer, som de skal svare på? Ej, det er igen ligesom meget blande sig. Blande sig i folks privatliv, synes jeg. Jeg synes faktisk heller ikke, at det er helt okay. Jeg sagde faktisk i dag, at jeg er træt af, at jeg ikke bare kunne leve et normalt liv. Sådan uden at man skal være observeret hele tiden. Jeg føler jo, at jeg bliver holdt øje med. Ved du hvad? Kunne man så ikke lave et eller andet med nogle øjne, og så sådan et bind hen over øjnene? Fordi I ikke vil have de der øjne på jer hele tiden. Så skal vi lave et ansigt først, og så putte øjnene på. Jeg har lavet sagsbehandleren. Sejt. Skal den så ned i kassen? Det kunne den godt. Så kunne den få bind for øjnene. Så kunne man bruge noget sort som bindet. Okay. Hvis nu I kunne bestemme alt, og I så sagde, jamen de der sagsbehandlere skal bare holde sig væk. Vi vil bare have et normalt liv, hvor de ikke blander sig. Hvad så, hvis I får brug for hjælp? Hvordan skal vi sikre, at I får det? For hvad nu, hvis der var noget, I var kede af? Hvem vil I så sige det til? Vil I sige det til jeres sagsbehandler? Nej. Eller vil I sige det til nogle andre? Jeg siger ikke private ting, kun til mine forældre, altså plejeforældre. Altså både plejeforældre og forældre? Der er mange ting i mit liv, der er private, men jeg kan godt lide at tale med mine plejeforældre om det. Børn har ret til ikke at ville tale. Når børnene fortæller, at de gerne vil have noget privatliv, så er det også en rettighed, der skal respekteres. Det følger af børnekonventionens artikel 16, og også et generelt princip i dansk ret. Når børn siger, at de ikke har lyst til at tale med sagsbehandleren, er det faktisk også en ret, de har. Hvis de bliver stillet spørgsmål, de ikke vil tale om, har de ret til at lade være med at svare. De må ikke tvinges, men sagsbehandleren må og skal vejlede om, hvorfor det kan være vigtigt, at de svarer på spørgsmålene, og hvad det betyder, hvis de ikke svarer. Sagsbehandleren skal på den anden side også sørge for kun at spørge om de ting, som er relevante for sagsbehandlingen. Det følger af oplysningsprincippet i retssikkerhedsloven paragraf 10. Vil du høre mere om, hvad der kom ud af børnepanelerne, kan du læse vores bog om børnesamtaler, der opsummerer de anbragte børns perspektiver på møde med sagsbehandler. Eller gå ind på vores hjemmeside, hvor alle vores produkter ligger tilgængelige.